Hej Eurogamer, Martin her fra Chicago, hvor vi sidder og spiller Watch Dogs på en eksklusiv Ubisoft preview event. Jeg sidder og spiller på en PS4 og er pt. Halvanden time ind i spillet. Hvad kan jeg sige om det? Det er flot. Det er rigtig stort. Og man kan køre ordentligt. Det virker meget intelligent. Det virker meget cool. Der er en hel masse, det er ikke let at komme i gang med, vil jeg sige. Man skal lære, altså jeg har, måske er det fordi jeg ikke er den store konsolmand, men der er en hel masse, ikke interface ting, men mere, det er et smart spil, kan man sige sådan. Du skifter kamera rundt i den første mission, man er i, for eksempel, der skal man slippe ud af kælderen på Chicago Stadium. Og det er en kompliceret affære, hvor det handler om at snige sig lidt frem, bruge nogle kameraer. Altså, det er sådan lidt puzzle-agtigt, men på sådan en ny måde, vil jeg sige, som jeg i hvert fald ikke har set før. Der er biljagter, der er skyderier, men ikke, det er ikke det, der er i fokus. Det, der er i fokus, det, er sådan et, det virker som en eller anden form for rollespil, puzzle-spil med et stort skill tree. Og en baggrundshistorie, der også virker meget interessant. Der er noget med Aiden Pierce-familie, nu skal jeg selvfølgelig ikke røbe for meget, jeg ved ikke pind, så det er ikke så svært. Aiden Pierce-familie er blevet dræbt af nogle gangster. Manden er på en slags hævntogt. Han bor på et lille hotelværelse, eller et lille motelværelse, sover på en seng. Uden at skifte tøj, og på den måde minder han meget om os andre. Men så har han den her lille telefon, der gør, at han kan hacke ind i Chicagos i en hel masse IT-systemer, der fungerer, der kører i Chicago. Trafiklys, biler, mobiltelefoner, den slags ting. Det er første indtryk efter halvanden time. Vi laver mere senere. Vi ses, Eurogamer.